står lige her i hjertet af Perron 1, som er den her specielle lille cocktail af ventesal og kulturhus og arbejdende museum midt i Skanderborg og lige ved stationen. Når bygningen er helt færdig og åbnet, så vil de fleste mennesker en helt almindelig hverdagsmorgen jo opleve at kunne komme til stationen og gå ind i caféen, som er åben, og bare sætte sig og vente, eller købe en kaffe, eller møde en ven, eller noget endnu mere spændende. Der vil være folk, der kommer og bruger det som museum, skoleklasser, folk i weekenden køber billet, går rundt og kigger i de nye fede udstillinger, som bliver bygget virkelig ambitiøst. Og så er det jo en bygning, som man kan se og opleve bare fra sit vindue i toget. Den ligger jo lige ved spor 1. De fleste kvadratmeter ligger faktisk over i posthuset, og så den her lille bonus med knap 600 kvadratmeter kulturhus, som vi så valgte at tegne i hele 3 etager, for at den alligevel kunne gøre lidt væsen af sig sådan rent arkitektonisk. Man forestiller sig jo som designer, arkitekt, at det må være en fordel bare at få et tomt stykke papir og alt er muligt. Men erfaringen viser faktisk, at når man har noget at tage udgangspunkt i, så kommer man i bogstavelig forstand bedre fra start. Altså, hvis man skal beskrive hovedgrebet helt kort, så må man jo sige, at der op langs gavlen af det eksisterende posthus, som bliver museum, ligger sig en foyerbygning / kulturhus. Og det sammenstød, det foregår jo så i nogle rummelige, usædvanligt spændende rammer med trippelhøje åbninger mellem etagerne og med balkontemaer og de her store skrånende vægge, som giver sådan et hus, som vi aldrig nogensinde har prøvet at lave andre steder eller før.